taler med Jørgen Poulsen. Goddag, Jørgen. Goddag. Og vi skal jo som sagt følge verdensmesterskaberne i Ja. Og til venstre i billedet ser vi med den lange hår. Eller vi kan bare sige kompetanten med hår. Der har vi Knud Pedersen. Ja, Knud er jo tidligere verdensmester i kyllingekøling. Er det ikke sandt, Jørgen? Jo, det er nemlig sandt. Ja, godt. Og hvem er den anden kompetent? Hvem er han? Ja, jamen kompetanten uden hår, det er tyskeren Herlo von Schmidt. Og han har en helt særlig teknik, hvad angår kyllinger. Han har selv opfostret dem, og er vant til at give dem mælk dagligt. Ja, og så noget med, at han fryser dem levende, er det ikke rigtigt? Jo, han fryser dem levende, så de har en helt speciel figur, så de derved kan glide længere og få en højere fart. Og det vi ser i øjeblikket, Jørgen, det er jo, at de er ved at varme op. Og vi er vist snart ved at komme til et startskud. Det kommer her. Bang! Yes! Startskud er Hvad er der sker? Fortæl mig lige om, hvad er det for en teknik, vi bruger? Det er meget spændende. En åbning her fra Helmut von Schmidt. Han har allerede lagt en rød kylling ude midt på. Og vi ser tydeligt, at Knud er helt forvirret. Han begynder at stjæle tyskerens kyllinger. Og hvad er der sker her? Lad os lige se en langsom teknik. Vi spoler lige tilbage en gang. Ja, vi spoler tilbage. Hertil stopper vi. Og så ser vi lige langsomt igen. Så hvad var der skete? Hvad var det tyskeren lavede, da vi så danskere med lange hår gribe ind over hans territorium? Jamen det vi ser, hvis vi lige prøver at sætte den i gang på instant replay her, så ser vi jo ganske tydeligt, at danskeren rækker ned efter sin egen kylling. Og det er første gang, han har gjort det i gang. Og så slår han ham med en kold kylling. Og han tager hans kylling og faktisk kyllinger den helt ud af arenaen. Prøv at se, hvordan Og danskeren markerer for den her overtrædelse her. Det skulle meget let komme hen og koste tyskeren et point, eller måske en diskvalifikation. Og tyskeren forstår åbenbart ingenting. Vi lader køre videre og se. Hvad sker der?